Jeg kom til Esbjerg og Jyske Vestkysten august sidste år, direkte fra Thailand, hvor jeg har været i praktik i et halvt år. Her har jeg været meget alene på grund af et ringe netværk, så jeg savnede mit liv i Danmark, mine venner og familie. Men jeg havde heller ikke et netværk i Esbjerg, så jeg tænkte, at der nu ville være en mulighed for mig til at fordybe mig i de ting, jeg havde forsømt, familie og vennerne i Aarhus, København. Esbjerg ligger lige mellem, så det var jo perfekt. Og jeg ville sikkert have masser af tid til at nørde med fotografiet, men jeg skulle tro om igen. Udover at der er nok arbejde, også ekstra, hvis man skulle kede sig, så er der også mange arrangementer i huset. De seneste år har jeg været på arbejdsture til Tyskland, København, Vejle, Aarhus og Herning om ikke så længe, når jeg skal fotografere Kesslerkampen til december. Der har været medarbejderfester, som den årlige generalforsamling i medarbejderforeningen med efterfølgende fest. Der var fest i forbindelse med strategiarbejde på avisen. Og så er der selvfølgelig julefrokostene. Der er flere sportsevent, hvor Jyske Vestkysten har haft hold med. Esbjerg Stafetten, Høvdingbold og indendørs firma fodbold. Hver måned har vi en praktikantdag, hvor alle praktikanter mødes til en faglig dag. Vi sluttes ofte med hygge og sjov som go-kart eller bowling og selvfølgelig øl. I Esbjerg sidder den største koncentration af praktikanter, og vi finder ofte sammen efter arbejde eller i weekender med og uden øl. En gang om året kan vi komme på studietur, delvis støttet økonomisk af medarbejderforeningen, Jyske Vestkysten og diverse fonde, så man kan ende med at komme afsted uden at skulle flå hele praktikantlønnen fra hinanden. Jyske Vestkysten har den største fotoredaktion i landet, så jeg har haft mange, jeg kunne trække på ud over min vejleder. På Esbjerg Redaktion er der 7 fotografer tilknyttet, inklusiv mig som praktikant. Fotoerne i Esbjerg dækker områder fra Blåvand til Ribe og Vejen. Mine opgaver er meget forskellige. Den ene dag fotograferer jeg en 100-års fødselar, som stadig laver sit eget brændevin. Det næste er Bjarne Corydon, som er opstillet i Esbjerg. Det næste kan igen være rockerne, der har larmet en del i Esbjerg det sidste års tid. Jeg har fotograferet for stort set alle redaktioner i huset. F.eks. tema, sport og lokalredaktionen, hvor der er flest opgaver til. Og jeg har været til mange koncerter og festivaler. For et år siden kendte jeg ikke Esbjerg. Kunne knap huske, at jeg havde været her før, og Jyske Vestkysten kendte jeg perifært. Men de to ting er i dag blevet en stor del af mit liv, så når jeg skal tilbage til skolen, bliver det ikke bare ved oplevelsen. Det er et sted, jeg helt sikkert vil vende tilbage til, især fordi jeg jo har mine gode kolleger. Det skyldes selvfølgelig ikke kun vennerne, men også naturen, Vestkysten og det smukke lys. Og især også de forskellige sjove, skøre og inspirerende mennesker, som giver mig lov til at få et indblik i deres liv, når jeg har været hos dem og hørt deres historier. De er unikke. Jyske Vestkysten. Det er hårdt slående. Jyske Vestkysten. Vi kører med klatten. Suck at the ball.